Den danske arkitekt Jørn Utzon vandt i 1957 en konkurrence om at bygge et operahus. Der skulle bygges et operahus, eftersom den eneste bygning Sydney havde på daværende tidspunkt var Sydney Town Hall. Den var ikke stor nok til teaterstykker og opera. Derfor blev det udskrevet en konkurrence for arkitekter verden over. I 1955 blev der opgivet 233 bygninger til evaluering, og Jørn Utzons blev valgt til en vurderet pris på 7 millioner. Den enorme bygning blev bygget over 14 år. Den første fase var podiet. Desværre var alle tegninger ikke helt færdige, men den australske regering skubbede arbejdet i gang, der ledte til både en forsinkelse på 47 uger, og det hele skulle bygges om, fordi der ikke kunne bære tagstrukturen. Den anden fase var taget. Skallerne, som de er kaldt, er et arkitektonisk kunstværk uden lige. Da projektet gik i gang, var det ikke bestemt, hvordan taget skulle se ud. Det blev der arbejdet på fra 57 og frem mod midten af 61. Panelerne, der blev brugt, var banebrydende og umådeligt flotte dengang og i dag. Den tredje del var inventaret. Der kom ny regering midt i denne fase, og bygningsprojektet blev givet til Ministeriet for Offentlige Projekter. Det vil sige, at det ikke mere var Jørn Utzons projekt. Nu er det blevet til et statligt projekt. Hr. Utzon sagde derfor op i 1966, og hans indvendige design blev derfor ændret på en del. Da det endelig var blevet bygget færdigt, var omkostningerne meget højere end forventet. Det havde kostet 102 millioner i alt. Det er over 14,5 gange så højt som startbeløbet på 7 millioner. Derudover havde det også taget 10 år ekstra i forhold til, hvad der var blevet fastsat ved start. Operahuset har fået høj status, både for fremførelse af stykker, men også som en turistattraktion. Man kan ikke tage til Sydney uden at se operahuset. Derfor har det også fået stor anerkendelse af mange. Jeg mener selv, at dette er et stort arkitektonisk kunstværk, og derfor vil det blive brugt både til opvisninger og turisme i mange år fremover.